Besøgsvennerne i Ishøj var til sammenkomst på Mågen i Hundighavn. Formanden Else Jørgensen blev velkommen, og jeg spurgte hende, hvem der står bag besøgsvennerne. Det gør Ældresagen i Ishøj. De står bag besøgsvennerne med tilskud fra Ishøj Kommune. Vi søger tilskud fra kommunen et par gange om året, og det får vi som regel, og det er vi rigtig glade for. Hvor mange besøgsvenner er der her i Ishøj? Ja, lige nu er vi 32 besøgsvenner, og alle sammen er i gang, så det er jo rigtig godt. Hvordan bliver man besøgsven? Ja, hvordan bliver man besøgsven? Man ringer til mig og siger, at jeg kunne godt tænke mig at blive besøgsven, og det jeg så gør, det er, at jeg sammen med en anden af netværksgruppen kører ud og besøger vedkommende, hvor vi så aftaler, hvordan det ledes. Man laver faktisk en slags kontrakt, kan man sige, hvor man får at vide, hvad man må og hvad man ikke må som besøgsven. Så sådan foregår det. Hvor henvender man sig for at blive besøgsven? Man henvender sig til mig på telefon 23 66 56 57 eller på min e-mailadresse eje@ishøjby.dk. Og så tager jeg kontakt tilbage, og vi går to ud og besøger den nye besøgsven, hvor vi aftaler det nærmere. Jeg er meget glad for at være besøgsven, for jeg har jo arbejdet inden for Ældresagen i mange år, og så lige pludselig skal man give slip på det, så synes jeg, det var en god form for at være besøgsven. Hvor mange år har du været besøgsven? Jeg har været i 6 år. Har du flere end en, du besøger? Ja, altså halvanden, kan man også sige. Det lyder lidt fjolle. Men jeg har haft 2, men den ene, hun er ligesom ved at komme over den nu, så vil hun gå ind som besøgsven. Ja, der tæller sammen. Hvad får I ud af det hver for sig? Jamen, vi får sådan set noget begge to, fordi jeg får jo al hendes oplevelser, hun har haft igennem et helt liv. Og det synes jeg jo, det er meget spændende. Og så får hun jo så det ud af, at jeg kommer og besøger hende. Det er hun jo meget glad for. Egentlig har jeg haft en stor omgangskreds, men i takt med, at man selv får lov at leve længe, så forsvinder vennerne. Man følger dem ud til det sidste hvilested mange gange. Og så pludselig så er der ikke ret mange tilbage. Så synes jeg, at jeg sad meget alene. Jeg tænker, jamen altså, jeg prøver at få en besøgsven. Og så har jeg fået sådan en sød pige, der hedder Kirsten. Og vi har været sammen. Det er, jeg tror, det er tredje gang, vi træffes nu. Og vi går meget fint i spænd. Hvad taler I så om, når hun kommer på besøg? Ja, hvad taler vi om? Man fortæller om sin familie, og hvad man ellers foretager sig, og drikker en god kop kaffe, og hun fortæller lidt om sit liv. Og hun er så som regel hos mig en times tid eller halvanden. Og så går hun hjem igen. Så... Er det en gang om ugen, at hun kommer på... Nej, hver 14. dag. Hver 14. dag. Mødes vi. Det er så en ordning, du kan anbefale til andre? Ja, helt afgjort. Det kan jeg sagtens anbefale. Også bare det, der kommer nogen en gang imellem.